Velkommen til denne sproglige nøddeknækker, som i dag handler om for eller for. Og jeg vil lægge ud med for, og det er et ord, du benytter af, når du modtager noget. Og det behøver ikke at være en fysisk ting i den her tilstand. Du bruger også for, når det er et udsagnsord, der bliver benyttet i sætningen. Og det kunne være at få noget, eller man kunne få lov til. Så jeg har en lille fidus til, hvordan man kan finde ud af det, om det er for, vi også bruger. Der kunne man for eksempel sætte må få ind, i stedet for. Og så finder man så ud af på den måde, at det er for, der skal bruges. Og jeg har et lille eksempel. Det kunne være, at Martin må få en fodbold, og han må få en tur i byen. Og hvis vi ser på det, så siger jeg at Martin får en fodbold, og han får en tur i byen. Faktisk så får Martin altså fodbolden fysisk i hånden, og han får en tur i byen. Hvis vi så tager et andet eksempel, det er, du må få en julegave, hvis jeg må få en. Og der siger vi så, at du får en julegave, hvis jeg får en. Og igen, julegaven, det er en fysisk ting, og hvis jeg også skal have, eller hvis du skal have en julegave, så skal jeg også have en. Og så går vi over til for. Ordet for, det er ret svært for mange små børn, over for alle os andre. Men det er enten et forholdsord, et biord eller et binord, vi plejer at sammenligne det her med. Og hvis vi så lægger ud med et eksempel, du er ikke så god for tiden, så er det fordi, så får man ikke noget i den her situation. Men det er mere en konklusion på noget, at du er ikke så god for tiden. Så det er en ting, du ikke direkte får i hånden. Og hvis vi kigger på eleverne, vil være for, hvis vi får en tavlesvamp i klassen. Igen, der er de to ord, vi bruger her, for og for. Eleverne vil være for, hvis vi får den fysiske ting, som er tavlesvamp i klassen. Og så den sidste, det er, at vi bliver gode til dansk, for vi lærer meget. Og der bruger vi for, F-O-R, fordi at det er ikke en ting, vi fysisk får i hånden. Det er ikke noget, det er ikke noget, vi får. Det var lidt om den sproglige nøddeknækker. For og for.